program i det tv, nemlig Ramasjancen. Og i den her uge, der er bussen parkeret i Roskilde. Men udover at vi er her, så er det faktisk lidt en særlig uge, fordi i Live fra Ramasjancen, der har vi maduge. Og det vil altså sige, at programmet... Sofia, du har glemt din madpakke. Ej, vil du godt lige gå ud? Altså, Sofie, jeg du er nødt til at få din mad. Du ved, du bliver så sur, hvis du ikke får den. Okay, mor. Jeg spiser lige noget mad. Kan jeg lige se noget intro imens? Ej, det er seriøst pinligt. Laks. Fiskeben er ude. Jeg er med. Der er ingen grund til at blive sur. Maven er fuld. Og nu skal vi i gang med det, som det hele handler om onsdagen kl. 6, nemlig Ramasjancen. Og vanen tro, så er selvfølgelig 2 hold klar til dig derhjemme. Og det første hold, vi skal møde, det er 2 drenge med slag i. De kommer fra Roskildes bordtennisklub. Det er Nikolaj og Daniel. Kom ind en gang, Snyder. Her kommer de altså. Som sagt, så er der 2 drenge med slag i, som er vant til at løbe rundt om et bord. I dag, så skal de altså løbe igennem en masse konkurrencer. Men de skal jo ikke dyste mod sig selv. Der er selvfølgelig et rødt hold også. Det består af 2 piger. De går til voltassering. Her kommer Karoline og Laura. Tøserne er altså vant til at være mega akrobatiske på en hest. De kan hoppe og danse. Kan de også det i konkurrencerne, det finder vi altså ud af om en lille halv times penge, hvor vi ser, om de rider afsted med den eftertragtede pokal. Men lad os lige hilse lidt ekstra på vores 2 hold, fordi vi har selvfølgelig været med dem ude at træne. Lad os starte over hos Nikolaj og Daniel. Som sagt, de går til bordtennis, og når drengene fyrer den af med et lille bat, så ser det sådan her ud. Hej, jeg hedder Daniel, jeg er 10 år gammel. Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg er 13 år. Og vi går til bordtennis. Jeg har gået til bordtennis i et halvt år. Jeg har gået til bordtennis i 3 år. Man skal jo godt benarbejde til bordtennis. Det gode ved bordtennis er, at man har et godt samarbejde. Det her det er loop, og det er mit yndlingslag. Vi vinder Ramasjancen i dag, Fordi vi har viljestyrken til det. Vi er seje, vi er rå, vi er dem fra BTK og Roskilde! Hey! Ja, vildt ser det altså ud, når drengene de smasher til den bold. Nikolaj og Daniel, har I øvet jer til i dag? Ja, det har vi. Vi har Hvordan øvet os det? på noget musik. Vi købte sådan nogle CD'er. Ja, Hits hvad for er det Kids. for nogle CD'er? Altså sådan nogle Hits for Kids CD'er og sådan. Og så hørte vi også radio og sådan noget. Så når vi skal i gang med konkurrencen noget i hovedet, så tror jeg, I kommer til at ligge foran tøserne. Ja, skal vi nok. Vi skal nok lige vente en 20 minutters tid for at finde ud af, om drengene de kommer foran i den konkurrence. For det herovre, der er der altså også et skarpt hold. Det er 2 smedige tøser. Som jeg sagde i starten af programmet, så går det til noget, der hedder voltassering. Og hvad det helt præcis går ud på, det kan du se lige her. Hej, jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Laura. Og vi går til voltassering. Jeg har gået til voltassering i 4 år. Og jeg går til voltassering i 5 år. Det er vigtigt at varme op og strække ud, før du går på hesten. Det her er obligatorisk. Det er noget, man viser for dommerne for at vise ens niveau. Vi vinder Ramasjancen, Fordi vi kan det hele. Vi er seje, vi er rå, vi er ikke til at slå. Gå Roskilde! Ja, vildt ser det altså ud. Tøser, nu hørte vi lige drengene fortælle, at de havde øvet sig lidt til i dag. De havde hørt noget Hits for Kids og radio. Har I øvet jer til nogle af konkurrencerne? Ja, lidt. Hvad er det for nogle, Laura? Også det der med musikken. Ja? Der har vi også købt nogle CD'er på Hits for Kids og her på YouTube. Jamen prøv at, så bliver der jo kamp til stregen, når vi på et tidspunkt skal i gang med noget hoved. Men
der går lige lidt tid, fordi du derhjemme har selvfølgelig også muligheden for at vinde noget i dag. Det er nemlig onsdag, det betyder, at du kan deltage i vores Ring-ind-quiz. I løbet af programmet, der viser jeg 3 tal. De 3 tal, de danner til sammen koden til vores 2 pengeskabe, og i de 2 pengeskabe, der gemmer sig både en god og en dårlig præmie. Kunne du tænke dig at tage chancen? Kunne du tænke dig at vinde noget? Jamen så er det altså bare med at finde papir og blyant frem og skrive de 3 tal ned. Og første gang, du skal holde godt øje og finde papir og blyant frem, det er nu. Her kommer det første tal. Nu bliver det svært. Du skal finde ud af labyrinten for at få det rigtige tal. Du skal starte i midten, og du kan kun komme ud med 1 af de 4 tal. Og det er det tal, du skal bruge for at åbne pengeskabet. Skynd dig, det er super vigtigt. Måske skal du op af sofaen og tæt på skærmen. Nu har du travlt. Tiden er gået om 5, 4, 3, 2, 1. Var du en af de skarpe børn, der fik fat i tallet i labyrinten, så bliver der så klappet af dig her på Roskilde Bibliotek. Du skal holde godt øje i løbet af programmet, og jeg skal selvfølgelig nok sige til, når de sidste 2 tal til kodeknusserquizzen, de viser sig. Nu skal vi i gang med det, som det hele handler om. Vi er jo i gang med Ramasjancen, verdens fedeste quizprogram, som helt enkelt består af 3 runder. Første runde har vores 2 hold mulighed for at vinde 2 medaljer. Anden runde 1 medalje. Tredje sidste afgørende runde har de muligheden for at vinde hele 3 medaljer. Det hold, der til sidst har flest medaljer om nakken, løber af med den eftertragtede pokal, som er kendt og elsket af mange vigtige mennesker, deriblandt mig selv. Men lad os nu droppe alt det snak, kom i gang med alle konkurrencerne. Vi skal i gang med første rundes første konkurrence, og det er vatnæse. Vatnæse. En deltager fra hvert hold dypper næsen i vaseline og skal derefter flytte så mange vattotter som muligt over i en skål, uden brug af hænderne. Den, der flytter flest på 45 sekunder, har vundet. God fornøjelse. Og her står jeg med de første 2 deltagere. Det er Karoline fra rødt hold og Nikolaj fra det blå hold. Er der nogen af jer, der har en sød næse, skulle jeg lige til at sige? Det har du? Ja, Hvorfor har du en sød næse? jeg tror, jeg vil være god til det. Ja? Hvad med dig, Nikolaj? Jeg håber, jeg vil være god til det i hvert fald. Ja, hvis du ikke lige helt... Jamen, det er da en fordel, klart. Og hvis du ikke lige forstår, hvad det er, vi snakker om, så er det jo fordi, at som jeg nævnte i starten, så er vi maduge her i Live fra Ramasjang. Derfor så skal vores 2 deltagere, i stedet for at stikke næsen ned i vaselinen, få en sød næse og stikke det ned i noget honning. De skal i stedet for vatkugler fragte skumfiduser. Det hold, der får fragtet flest skumfiduser, når tiden er gået, bliver altså vinderen af første konkurrences første medalje. Er I klar? Ja. Så skal vi bruge Roskilde Bibliotek til at hjælpe med at tælle ned. Vi siger 3, 2, 1. Værsgo! Og Karoline, hun har allerede fået den første afsted. Men der er ingen tvivl om, at Nikolaj, han ikke er bange for honning, fordi han godt nok gjorde den godt ned i honning. Nej, det var tæt på, han fik den. Rigtig, rigtig godt for rødhold og Karoline. Sådan! Der fik Nikolaj sin første. I skal huske at stille jer bag ved bordet. Godt. Så er der 13 sekunder tilbage. Det er rigtig, rigtig godt. Så siger vi 5, 4, 3, 2, 1. Der gik tiden. Der gik tiden. Kom herhen en gang. Nu har I fået søde næser i hvert fald. Og stikker I den ned i en kop te, så bliver den helt perfekt. Men lad os lige finde ud af, hvem der har vundet den første konkurrence. Du ser en lille smule skuffet ud, Nikolaj. Hvordan? Det er det godt, som jeg regner med. Hvad var det Jeg mistede, sværeste ved det, synes du? At få næsen ordentligt ned og have noget, og så have perfekt, hvor meget man skal have på. Men skal vi ikke lige prøve at se, fordi du fik jo hentet nogen derned. Vi starter herovre hos blåt hold hos Nikolaj. Han fik 1, 2, 3, 4, 5 skumfiduser. Det er altså godt gået. Giv ham lige en hånd. Karoline, hun var rigtig skarp, og hun fik fragtet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det vil altså sige, at første konkurrences første medalje går til rødt hold. Og nu hang den lige fat i en handske, så du får den altså i sådan en fin lille en. Men Nikolaj, du kan jo trøste dig ved, at hvis du lige slikker lidt på næsen, så smager det rigtig sødt og dejligt. Stil om bag puljen. Lige om lidt så har blåt hold muligheden for at tage revanche. Vi skal nemlig i gang med anden konkurrence her i første runde, og det er Rock Amok. Rock Amok. Shaky Arms Edition. Skridttællere er monteret på begge spillerens arme. Nu skal der baskes for vildt.
Den deltager, der sammenlagt får flest udslag på tællerne efter 45 sekunder, har vundet. God fornøjelse. Så står jeg her med Daniel fra blåt hold og med Laura fra det røde hold. Og som sagt, det er maduge, og det vil altså sige, at i dag, der skal der rystes milkshakes. Er du klar på det, Daniel? Ja. Hvad er din taktik? Min taktik er bare at gøre det hurtigt og løbe imens, sådan, så jeg gør det hurtigt, og ja, det er det. Ja. Hvad siger du, Laura? Kan du overhovedet lide milkshakes? Har du prøvet at ryste dem før? Nej, ikke sådan rigtigt. Det kan være, det bliver en ulempe for jer i dag. Men nu skal I altså i gang. Skal vi lige opfordre Roskilde Bibliotek til at hjælpe med at tælle ned? Ja. Så siger vi 3, 2, 1. Shake the milkshake. Og de 45 sekunder er altså gået i gang. Og der bliver rystet derudad. Så er der 30 sekunder tilbage. Sekunder tilbage. Kom så! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvordan har spaghettierne det, Daniel? Det er hårdt. Ja, men det kan jeg da godt forstå. Skal vi ikke lige se, hvor mange du har fået? Imens så kan det være, at vi skal prikke hul til en lille milkshake til dig. Er du ikke blevet lidt tørstig efter alt det motion? Ved du hvad, den ordner jeg lige til dig, du. Der er luksus her i programmet. Vi starter med Daniels højre arm. Her fik han hele 106 udslag. Giv ham lige en hånd. Det gik altså endnu bedre for dig på din venstre arm. Her fik du hele 123. Du kan godt tage en ekstra slurk af den der. Det har du helt sikkert fortjent. 229 udslag fik du alt i alt. Det er altså rigtig, rigtig godt gået. Tror du kan stikke det, Laura? Hvordan har dine hænder det lige nu? Det er ret hårdt. Ja, det så altså også ret hårdt ud. Lad os starte herovre. På din højre arm, der fik du 126 udslag. Det er altså godt gået. For du mere end 103, så har du vundet anden konkurrences medalje til rødt hold. Skal vi tjekke? Ja. Hvad står der på din arm? 130. Og det vil altså sige, at rødt hold endnu en gang løber af med sejr. Du får en medalje rundt om nakken. Og så er der altså god grund til lige at fyre op under dem der og få lidt mere energi. Værsgo, stille jer bag jeres pulte. Du kan jo dele den der med Nikolaj. Eller beholde dem selv. Det må du selv bestemme. Mens vores to hold, de lige luner sig på, eller får lidt forfriskninger gennem en milkshake, så skal du derhjemme finde papir og blyant frem endnu en gang. Hvis du kunne tænke dig at deltage i vores Ring en quiz. Her kommer de sidste 2 tal til kodeknuserquizzen. Should've known better. Now I miss you. Like Sahara misses rain. A change like the weather. Maybe it's true. Maybe you're not gonna change. Feels like I'm always living out of my suitcase. What about all the years in between? Just trying to find my place. I live in no man's land with no way home, like you don't understand. Cause you're so here, you're so there, not really anywhere. She says, shining, shine light, shining, shine light, shining, shine light. She says, could've written words on a map somehow, letting ourselves take a clapping right. Sometimes we have to lose, part of us to find the truth. Nothing more beautiful than the way you used to breathe me into your lungs and soul. Sometimes we have to say, I'm sorry I can't stay. Det var vores allesammen Soluna Somé, som desværre ikke klarede sig så godt her til det internationale Melodi Grand Prix. Men her i Live fra Ramachan, der elsker vi hende. Kunne du holde øjnene fra hende? Jamen, så fik du måske fat i de sidste 2 tal. Og har du nu i alt 3 tal, skal du ringe på 70 21 19 19, og så er du måske den heldige, der senere kommer igennem til vores kodeknuserquiz. Nu får jeg stukket en mikrofon i hånden, og det er fordi, vi skal i gang med anden rundes første konkurrence, og det er selvfølgelig Nodehovedet! Nodehovedet. Vi skal høre musik.
Når man har et bud på kunstner eller sangtitel, er det med at løbe frem og gribe børsten. Rigtigt svar giver point. Forkert svar giver point til modstanderholdet. Og så skal der selvfølgelig synges. God fornøjelse. Og det var jo den her konkurrence, som begge vores hold havde trænet sig op til. Så jeg er sikker på, at der bliver kamp til stregen. Lad os komme i gang med den første sang. Ja, Karoline. Moves like Jagger. Ja, kan du huske, hvem der synger den? Man 5. Fuldstændig rigtigt. Vi skal have din kære veninde Laura op, og så skal du synge stemmen her. Mikrofonen bliver. Godt gået. 1 point til. Der fik jeg den. Rødt hold. Her kommer næste melodi. Ja, Laura. Det er Medina klokken 10. Det er fuldstændig rigtigt, Laura. Vi skal have Karoline op. Og så skal der give skatpiger. Sådan. Medina sikrede altså lige rødt hold endnu 1 point. Er I klar derom, drenge? Ja. Godt. I får muligheden for at give tøserne revanche. Her kommer tredje sang. Ja, oj! Skal vi ikke give Daniel den, fordi han snublede? Det er... hvad er det nu, den hedder? Kan du se bandet hedder? Paradise. Det er rigtigt, Daniel. Kan du huske, hvad bandet hedder? Det er rigtigt, Nikolaj. Så skal der synges, drenge. I fik sikret jer 1 point her ved sidste sang. Lige nu så er stillingen 2-1 til tøserne. Alt kan nå ændre sig. Vi skal i gang med anden konkurrence, og det er selvfølgelig Rama-viden. Rama-viden. Så skal der svares på svære spørgsmål. Rigtigt svar giver point. Forkert svar giver point til modstanderholdet. Holdet med de flest korrekte svar har vundet. God fornøjelse. Jeg er så klar med mine spørgsmål. Er I klar ved jeres bosser? Så lad os kaste os ud i det. Her kommer første spørgsmål. Hvilken tørret frugt er en rosin? Rødt hånd. Vindrum. Det er rigtigt, Laura. Men det kan I lige holde den her en gang. Så kan det være, at jeg kan gribe pointene. Den kommer her. Næste spørgsmål. Spiser en elefant med snablen? Ja eller nej? Rødt hold. Det er rigtigt. Endnu 1 point til det røde hold. Næste spørgsmål kommer her, og der er svarmuligheder. Hvad er en ansjos? Er det en fisk, fugl eller en grøntsag? Rødt hold. Det er en fisk. Det er rigtigt, Laura. Og her kommer endnu et spørgsmål. Hvilket land stammer smørbrød fra? Danmark. Det er rigtigt, Nikolaj. Der kom det første point i Rama-viden til det blå hold. Sidste spørgsmål kommer her. Hvad spiser man, hvis man spiser en gammel ole? Ost. Det er rigtigt. Man spiser ost. Så nåede vi altså ikke flere spørgsmål. Og lad os starte med at kigge over ved den blå pult. Drengene fik kæmpet sig til 2 pointbolde. Pigerne fik kæmpet sig til 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det vil altså sige, at endnu en gang går medaljen til tøserne. Værsgo at tage den om hovedet, Laura. Selvom der lige nu står 3-0 til rødt hold, så er intet altså afgjort. For lige om lidt skal vores 2 hold over og dyste på den meget farlige og ret så aggressive rodeo-gris, hvor de kæmper om hele 3 medaljer. Og mens de hopper derover, så kan det være, at vi lige skal se, hvad det er, de i virkeligheden kæmper om. Den er større end en sensation. Det her er Ramachance-pokalen. Når den ikke nyder livet i Hollywood,
så har pokalen travlt med at blive tilbedt og beundret herhjemme. Men kun de sejeste hænger ud med pokalen. Ja, med den her pokal. Undskyld, jeg bliver bare sådan helt rørt, når jeg skal snakke om den her pokal, for den har haft så utrolig stor indvirkning på så utrolig mange Ej, gider du godt lige lade være med at filme mig nu? Den her pokal. Jeg ved, det er bare så svært at sætte ord på for mig. Den har en... Ej, gå lige væk. Som bevis på deres præstation får vinderholdet den eksklusive, topberømte og overlægger Ramasjangse-pokal med hjem. Ja, det er altså ikke hvad som helst, at vores to hold kæmper om i dag. Men det er ikke kun blåt og rødt hold, der i dag har haft muligheden for at vinde noget. En skarp seer har nemlig ringet ind til os, og hun påstår, at hun har koden til vores 2 pengeskabe. Hvem har vi igennem? Hej, jeg hedder Anne. Hej Anne, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Herning. Og du tror, du har den rigtige kode til os? Ja. Jamen ved du hvad, det lyder dejligt. Anne, du skal jo starte med at vælge, om du vil have det store eller det lille pengeskab åbnet. Jeg tror, jeg tager den lille. Er du stensikker? Ja. Okay. Nogle gange gemmer der sig en god gave, andre gange gemmer sig en dårlig gave. Men lad os prøve at få åbnet og se, hvad du har vundet. Anne, jeg skal bruge en kode. 7. Ja. 9. Ja. 3. Det er fuldstændig rigtigt, Anne. Øj. Og der åbnede den sig. Anne, kan du lide mad? Ja. Hvilken slags mad kan du bedst lide, når det er sommer? Ja, det ved jeg ikke. Der er meget. Hvad med sådan noget som is, for eksempel? Ja, det kan jeg godt. Ved du hvad, Anne? Du har vundet din helt egen ismaskine. Det kommer hjem til Herning til dig. Og så kan du altså sommeren igennem selv bestemme, hvordan din is skal smage. Er du glad for det? Ja. Jamen, det er da perfekt. Jamen, Anne, det her kommer hjem til dig, så tusind tak, fordi du ringede ind. Og fortsat god dag i Herning. Kunne du godt tænke dig at vinde et eller andet fedt, ligesom Anne lige gjorde, jamen, så skal du altså bare se med på næste onsdag kl. 6, hvor endnu en heldig og kløgtig seer får muligheden for at vælge en præmie i det store eller det lille pengeskab. Nu er det blevet tid til, at vores 2 hold skal ud i den afgørende duel. Blåt hold har ingen medaljer, rødt hold har 3 medaljer. De skal op og kæmpe om de sidste 3 medaljer her i Ramasjangsen. Hvem der løber af med dem, det skal vi finde ud af nu, hvor de skal over på den onde rodeogris. Fra den mørkeste, den farligste, den sygeste, mest ildelugtende grisestald. Her kommer det! Danmarks ondeste gris. Under den lyserøde grisehud er den et rigtig dumt svin. Så hop op, hvis du tør. Nu er vi kommet over til den ikke så glade gris, kan man vist godt sige. Og et ret vigtigt tidspunkt her i Ramasjangsen. Som jeg lige sagde, rødt hold har 3 medaljer, blåt hold har ingen. Så vinder I nu, så har I stadigvæk muligheden for at vinde, Daniel. Men I fører, Laura, så du må altså bestemme, hvem der skal starte op på grisen. Hvem skal det? Skal jeg selv. Det skal du selv. Ved du hvad, så hop op en gang. Daniel, nu går Laura jo til altså hun er jo vant til at ride. Tror du, hun har en fordel? Ja, måske, men ja, jeg er ikke helt sikker på grund af... Okay. Ja, vi får se. Vi får se, lige præcis. Nu sidder Laura også klar op på grisen. Er du klar, Laura? Så skal vi have taget ned. Vi siger 3, 2, 1. Værsgo. Og så skal der hæppes. Og Laura ser meget, meget, meget koncentreret ud. Det er jo sådan, at vores 2 deltagere ikke får tiden at vide. Altså den tid, de har siddet på grisen, den får de ikke at vide før til aller sidst, hvor vi skal uddele de sidste 3 medaljer. Men det går godt for Laura, selvom grisen er ret så aggressiv lige nu. Men nu begynder det at blive vildere. Laura, hun bliver siddende og der røg hun af. Daniel, værsgo og hop op. Kom herhen en gang, Laura. Det gik da meget godt. Hvor lang tid tror du sad der? Det ved jeg ikke helt. Tror du, Daniel kan sidde der i længere tid? Nej. Lad os prøve at se en gang. Er du klar op, Daniel? Så siger vi 3, 2, 1. Værsgo. Laura, hun vidste altså ikke lige, hvor lang tid hun cirka havde siddet på grisen. Om Daniel, han kan sidde der længere tid, det finder vi ud af. Det går rigtig, rigtig godt for Daniel. Men nu begynder den altså også at blive en hel del vildere. Han hænger fast,
Og han kæmper, kan man se. Og der flyver det. Er du okay, Daniel? Det er godt. Nu skal vi bevæge os herover. Vi skal finde ud af, hvilken tid Laura og Daniel har fået på Rodeo-grisen. Who let the dogs out? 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 Og her står det, som det hele handler om. Den pokal, som et hold skal gå hjem med i dag. Og lige nu er stillingen så fremledes, at det røde hold har 3 medaljer. Blåt hold har ingen medaljer. Og det vil altså sige, at for at de kan komme hjem med pokalen, så skal de vinde denne sidste og afgørende runde. Daniel, hvor lang tid tror du har siddet på grisen? Cirka 20 sekunder. Ligesom sidste gang. Hvad siger du, Nikolaj? Hvordan synes du, det gik for din hold? Det gik fint nok. Jeg tror også, sådan, at 19 sekunder. Hvem tror du har siddet længst tid? Det ved jeg ikke helt. Det bliver meget lige. Hvad siger I, Tøser? 19 tror, det bliver meget lige. Du satser på 19 sekunder. Ja. Er du enig med det, Laura? Tror du, at ligesom Nikolaj sagde, at det bliver meget lige, eller? Meget. Det ser godt på. Okay. Her ligger der jo i alt 6 medaljer. De skal jo deles ud til et hold. Og nu er det blevet tid til, at jeg skal afsløre, hvor lang tid I hver især har siddet på grisen. Der blev sagt 18-19-20 sekunder fra begge hold. Og Nikolaj sagde, jeg tror, de har siddet der rimelig lige meget. Jeg starter herovre hos rødt hold. Laura. Kære Laura. Du klarede det faktisk rigtig godt. Du sad på grisen i 21 sekunder. Det er altså rigtig, rigtig flot. Du gør allerede sådan her, Nikolaj. Hvordan tror du, det er gået? Det er faktisk ret vildt. Jeg tror ikke, det er sket før. Nikolaj, du sad også på grisen i 21 sekunder. I har siddet der... Daniel, Daniel, du har også siddet der i 21 sekunder. Ja. Og det vil altså sige, at I begge to får 3 medaljer. Ingen går tomhændet hjem. Men Tøser, hvem har flest medaljer nu? Det er vi. Hvad vil du så sige? Ja, det er rigtigt. Stort tillykke. Tøserne løb altså med sejren, men drengene nåede lige at få de sidste 3 medaljer. Vil I være over og fejre det med jeres voltigeringsveninder? Og imens skal jeg trække jer herover, drenge, fordi de har desværre tabt. Og det betyder jo, at de skal danse taberdans for alle de søde piger fra 9. Alle dem, der sidder og ser med, og resten af holdet. Er I klar på at gå i gang? Ja. Så starter det nu. Hold så. Okay, det er faktisk ikke fair, I gør det her alene, vel? Så lad os få resten af bordtennisholdet ind. Vi får tabersangen på, og mens at bordtennisholdet de danser taberdans, så skal jeg jo huske at sige, at vi er tilbage til TV allerede igen i morgen, hvor vi bliver i Roskilde. Vi sender fra Pixel Park, hvor de nærheden kommer og være med. Der kommer til at ske en masse sjove ting. Indtil vi ses igen, så må du have det rigtig godt. Vi siger farvel her til Roskilde. Er I klar på at vinke til dem derhjemme? Ha' det rigtig godt. Vi ses igen i morgen.